når processen den ikke svinger sådan helt som den skal, altså når jeg ikke kan få et eller andet til at fungere, som jeg gerne vil have det til at fungere, så kan jeg blive sådan enormt frustreret. Og det er måske omvendt, så bliver det positivt, fordi det bliver tit der, hvor det er derfor, jeg kommer til at lave rigtig mange ting. Altså så er det ler, og så er det skulptur, så kan det være vaser, så kan det være malerier af den ene slags og malerier af den anden slags. Så jeg har mange universer, jeg kan gå ind i. Jeg er ikke ret god til de der situationer, hvor jeg ikke kan få det til at fungere. Og jeg tror faktisk, det er derfor, jeg har fået den der nysgerrighed, at jamen, så smutter jeg over i et andet univers, når tingene bliver svære. Så det er egentlig en god måde for mig at blive frustreret på. Og de allerbedste momenter, når jeg er kunstner, det er, når jeg kan stå foran noget og tænke, yes, det bliver bare lige nøjagtigt det, jeg gerne ville. Kan vi måske finde nøglen til, hvad der er den rigtige måde at gøre det her på? Og den nøgle, den har jeg også gemt i et af mine værker, så hvis vi finder nøglen til, hvordan vi forener planeten og grådigheden, kan vi det?